Velkommen til cirkusbygningen i København, en passende ramme for en usædvanlig og dramatisk konkurrence. Verdens stærkeste mand og Danmarks stærkeste er blandt de 11, der dyster om at blive verdens stærkeste viking. Og set med nationale briller bliver det spændende at følge de tre danske deltagere i den hårdeste konkurrence, de nogensinde har været ude i. Arrangørerne har nemlig samlet det skrappeste felt af stærke mænd, der nogensinde er set i Danmark. Der er blandt fire finalister fra verdens stærkeste mand 1995. Ja, mit navn er Bo. Jeg er 28 år på nuværende tidspunkt. Min største præstation, det er nummer 2 til DM og 3 til Nordens stærkeste par i 1992. Hi, my name is Ilkka Kinnunen. I come from Finland. My occupation is a sport physio. I've been competing in a strongman circle now for 5 years. Jeg hedder Erik, og jeg er 34 år, og min største præstation det var at blive nummer 2 ved Danmarks stærkeste mand 1995. I am Bjørn Fenneberg from Holland, 2-time strongest man of Holland, and I'm 32 years old. Jeg heter Magnus Samuelsson og kommer fra Tidersrum, Kisa, landbrukere. Og jeg egentlig holder på med armbrøytning og benkpress-tævlinger. Så jeg holder på å tævle til det her nu siden ungefär bare et halvår. Så jeg løper for en på lærme. 25 år gammel, 130 kilo tung og 2 meter lang. My name is Heinz Ollesch. I'm from Germany. I'm 29 years old, 150 kilos. And I'm happy if the day is over. Mit navn er Fleming Rasmussen, og min største præstation det var at vinde Danmarks stærkeste i 95 og kvalificere mig til verdens stærkeste, og der blev jeg nummer 5. Kia ora, my name is Colin Cox. I'm 130 kilos, 183 centimeters tall. I work as a sports conditioning consultant, and I'm 2 times New Zealand's strongest man. Yeah, my name is Torvi Olafsson, I'm from Iceland, 2 times world champion in powerlifting juniors, and my biggest heroic is I have 4 children. My name is Bill Pittet, I'm 3 times Britain's strongest man, and I competed in the world's strongest man for England. I didn't get anywhere because I had a bad injury, and that's about it. I'm Magnus Samuelsson. I'm from Iceland. I'm 32 years old, 130 kilos, and the Icelanders are the greatest. Magnus Samuelsson og de andre deltagere skal igennem 10 øvelser, og i aften skal vi følge de første 5. Første øvelse er træstammeløft, startvægten er 120 kilo, og Heinz Ollesch lægger ud. Sådan. Deltagerne har 60 sekunder til at løfte træstammen op i strakte arme, og næste mand er Fleming Rasmussen, Danmarks stærkeste mand. Sådan. Fleming Rasmussen imponerede ved at blive nummer 5 i verdens stærkeste 95 og let sætte ud, når de 120 kilo ryger til værs. Men det er ekstreme belastninger, deltagerne udsættes for. Hvorfor binder du knæene ind? Det er for at få stabilitet, så det ikke går sønder noget. Det er mest bare sikkerhedens skyld. Er træstammen løft hårdest ved benene? Ja, det er egentlig, når man løfter knæbøj, sådan som jeg
Jag gör det av gammal vana för säkerhets skull. Det ska inte spela någon större roll. Hur mycket har du lyft i trästen? Aldrig gjort det här förr. Det är första gången. Magnus Samuelsson har besvær med de 120 kilo, men han skal også løfte træstammen højst af alle. Svenskeren måler 2 meter. Ja! Colin Cox er første deltager på næste vægt, 135 kilo. Ligesom de øvrige 10, klarede han begyndelsesvægten på 120 kilo. Kom nu, publikum. Skal vi ikke lige hjælpe ham det sidste stykke? Sådan! 135 kilo. Efter Colin Cox skal vi for første gang se verdens stærkeste mand i aktion. Magnus Magnusson fra Island. Mand. 3 gange mand. På 135 kilo. Rineberg er så klar. Islændingen har ligget syg med influenza i ugen op til konkurrencen, men det skjuler han godt. Og så den anden Magnus med efternavnet Samuelsson. Vægten er stadig 135 kilo. Magnus har 60 sekunder til at fuldføre sit løft. Så der er tid nu. Svenskeren er den første, der må stoppe, og Magnus Samuelsson slutter sidst i første øvelse. Bill Petter gør sig klar. Vægten er sat op til 150 kilo, kun svenskeren er ude af konkurrencen. Her har vi ham fra England. På 150 kilo. Kom så! Det er nu, de har brug for en hånd, mine damer og herrer. Kom så. To. Sådan lige det sidste stykke. Heinz, er du klar? Flot kæmpede Englands stærkeste mand, der arbejder for Carlsberg Bryggerierne i sit hjemland. Bill, what is that you're using there? This is smelling salts. It's just used to clear your sinuses and that to, you know, wake you up. And it helps you? Yeah, it does help, yeah. The especially breathing? If you've got a bit of a cold or... Yeah, it helps your breathing, yeah. Yeah, clears your head with a headache or... And very it's, good. It's necessary for the log lift? Yes and no. Some people like to use it, some people don't, but I prefer to use it. So, it's good. For første gang skal vi se Bo Mortensen, salgskonsulenten fra Bjerringbro, lever højt på et stort fighterhjerte. Ja, har han ikke også fortjent en hånd? 150 kilo. Kom så, Bo. Skal du op med en? Ja! Men lige ved at være der, det sidste stykke. Bo får godkendt løftet. Alle, som har prøvet på de 150 kilo, er gået videre. Næste mand er Bernd Fenneberg fra Holland. Han har vippet Ted van der Parra, der blev verdens stærkeste mand i 92, af pinden som Hollands stærkeste, og det borger for en vis kvalitet. Lille hånd. Fenneberg også. Sådan. Fenneberg gør Bo Mortensen selskab, og så er turen kommet til Torfi Olafsson fra Island, der igennem mange år har været leveringsdygtig i stærke mænd, lige fra Jon Pal Sigmarsson til den regerende verdensmester Magnus Magnusson. Og nu sidste skud på stammen, Torfi Olafsson. Det ser jo let ud. Torfi er 4-dobbelt verdensmester i styrkeløft, og det kan måske give ham en fordel i træstammeløft. Det, der taler mod Torfi, er hans højde. Ligesom Magnus Samuelsson er han 2 meter. Og så er det Ilka Kinnunen fra Finland. Ja, vi vil være. Oh.
Finden har 60 sekunder til rådighed. Han har tid til at forsøge igen. Vi kan prøve igen. Han har som sagt 60 sekunder til at fuldføre sit løft. 30 seconds. Det er godt, at som den 10. og sidste mand klarer Ilka 150 kilo, og det er værd at notere, at alle tre danskere er med, her hvor vægten bliver sat op til 160 kilo. Dejligt at se det. Nu er der brug for jeres hjælp. Skal vi have det nok? Sådan. Det er sådan en dejlig bedre. Colin Cox er en af feltets letvægtere med sine 133 kilo, men han viser pondus ved som den første er klar 160 kilo. Bill Petak skal forsøge at gøre New Zealanderen kunststykket efter, med brug af lugtesalt, magnesium, råstyrke og en god portion vilje. Kom så! Nu er han brug for jer! Selvom Bill bliver beordret til at lægge træstammen ned på brystkassen igen, klarer han i to omgange og har alligevel overskud til et lille smil bag scenen. Heinz Ollesch er næste mand. Tyskeren blev nummer 4 til verdens stærkeste, umiddelbart foran Fleming Rasmussen. Skal han ikke lige have lidt? Med tre mand videre er det vigtigt at klare de 160 kilo, ellers ryger man langt ned på resultatlisten. Og det betyder meget med en god start. Også for Fleming Rasmussen, der skal løfte 5 kilo mere, end han selv vejer. Det er på 155 kilo. Danmarks stærkeste mand. Det er ham. Bo Mortensen koncentrerer sig. Han vandt denne disciplin til Danmarks stærkeste i 95. Kom så, København! Ja, det gjorde godt nok. Jeg havde håbet på, at jeg havde fået det, men omstændighederne og det hele, så glippet den. Det Danmarks stærkeste ville du have vundet den her disciplin. Det gør du ikke i dag? Nej, det gør jeg nok ikke. Hvis du ser dig omkring, så er det nok ikke så sært. Næste mand er Magnus Magnusson. 160 kilo burde ikke volde ham problemer. Spørgsmålet er, hvor svækket han er blevet af influenzaen. Gang som viking. Magnus på 160 kilo. Ja, sådan skal det gøre. Magnus går videre som den femte mand efter Colin, Bill, Heinz og Fleming og ser forbavsende uberørt ud. Men det kan være et led i det psykologiske spil, som også kører mellem deltagerne. Fire mand har endnu ikke forsøgt på de 160 kilo. Fenneberg er gået i gang. Lige ved.
And follow again. Ligesom Bo Mortensen mislykkes det for hollænderen, og så er turen kommet til Danmarks næst stærkeste mand, Erik Johannesen. De nordiske deltagere har en ekstra indbyrdes kamp i kampen. De dyster samtidig om titlen som Nordens stærkeste mand. Det kan blive Erik Johannesen, men favorit er naturligvis Magnus Magnusson. Kom så, Erik. Som den sjette går Erik videre, kun to er tilbage, Ilka Kinnunen og Torfi Olofsson. Torfi deler skæbnet med Bo og Fenneberg. Man skulle tro, at kan man løfte 150 kilo, kan man også klare 10 ekstra kilo. Men det slider på muskler og led, jo flere gange man løfter. Ilka Kinnunen er sidste mand på 160 kilo. Finden må også strække våben, og da ingen klarede 170 kilo, slutter seks mand på førstepladsen i første øvelse. Blandt dem er Fleming og Erik, og de får alle et gennemsnit på 8,5 point. Og så er der et spring på 5 point ned til en gruppe på 4 med Bo i spidsen. Er trappeløft en øvelse, vi har set i den gamle bys Herkules, men for de udenlandske deltagere er den et nyt bekendtskab. Derfor får de lejlighed til at se øvelsen demonstreret for at stille alle deltagere lige. Tre genstande, der vejer 163 kilo, skal løftes op på øverste trin så hurtigt som muligt. Ja, ja. Der er ikke noget problem inden, sådan set. Det er bare at få den op på øverste trin på hurtigst muligt tid. Bare for, at de kunne se teknikken i det, hvordan man går frem. Og hvad er teknikken i det? Det er simpelthen at løfte høje løft, og så op på trinene, og højt løft igen. Hvis det er, at de ikke løfter højt nok, så støder de på trinene, og bliver nødt til at sætte den igen og tage et nyt løft. Så det gælder om ikke at støde på trinene, men løft høje løft, og så er det hurtigt ned op fra det øverste trin igen. Bare i et skridt eller to. De råd er Bill Petok den første, der skal prøve efterlivet. Men man kan fornemme, at øvelsen er en ukendt størrelse for ham. Og vi vil være klar. Sagt 163 kilo per emne. Det kører jo. Kom så, skal vi ikke lige hjælpe ham lidt? Sådan. Godt gået. Bill får 25,4 sekunder, men som den første mand er det umuligt for ham at vide, hvad hans præstation rækker til. Næste mand er Heinz Ollesch, som nummer 4 i verdens stærkeste, er han en af de få, der måske kan true Magnus Magnusson i kampen om slutsejren. Værsgo! Tiden tyskeren skal slå er Bill Petoks 25,4 sekunder. Sådan. Sagt 163 kilo hver emne. For at gå på tiden. Ja tak. Lidt hjælp om lidt. Ollesch slår englænderens tid med 1,5 sekund, 23,9 sekunder til tyskeren. Så er det Danmarks stærkeste mand, der skal på trapperne.
Fleming Rasmussen vandt denne øvelse, da han blev en overlegen vinder af den gamle by Hercules i Pinsen. Sådan skal det gøres. Tiden ser god ud. En flot præstation af Flemming, der dukkede op på stærkmandsscenen i 94 og allerede sidste år blev Danmarks stærkeste. 21 sekunder den hurtigste tid indtil nu. Ja, det er nok et par stykker, der vil lave op på, vil jeg tro. Du havde nok ikke regnet med at slå Heinz, tyskeren. Nej, så jeg har altså en lille fordel, jeg har prøvet noget lignende før. Det har Bo Mortensen også. Flemmings tid blev 21,2 sekunder. Værsgo til Bo. Der er over fældet her, hva? Nemlig, sådan skal det gøres. Og tiden er flot. Kom så, Bo. Ja! Bo får næstbedste tid, altså indtil nu to danskere i spidsen i trappeløft. Magnus Samuelsson står klar. Go! Og vi kører. Kom ind! Allerede her har han tabt tid til de to danskere. Som sagt, 163 kilo, mine damer og herrer. Skal vi ikke lige hjælpe om de sidste meter? Svenskeren må tage til takke med dårligste tid indtil nu, hvad han får bekræftet over hos tidtagerne. Og nu bliver det spændende. Verdens stærkeste mand skal for første gang prøve kræfter med trappeløft. Og nu skal Flemming Rasmussens tid på 21,2 sekunder for alvor stå sin prøve. Island, kør! Og vi kører. Magnusson slår ikke Flemmings tid. Han kilder sig ind på andenpladsen foran Bo. Det kan tyde på, at Flemming er et seriøst bud på en topplacering. Fenneberg leder op. Den 32-årige hollænder er hurtig, men spørgsmålet er, om han har tilstrækkelig råstyrke til at blande sig blandt de bedste. To gange Hollands stærkeste mand. Kør! Hvad med en lille hånd her også? Kom så! Fenneberg ligger sig på anden pladsen mellem Flemming og Magnus Magnusson, og det er ikke så dårligt for Flemming, der kan få et pænt pointforspring til verdens stærkeste mand. Så den tredje dansker i gang, Erik Johannesen fra Nyborg. Får ikke så god en tid som sine danske kolleger. Han går ind på en forløbig 6. plads, men Erik har længe gået og taget sig til venstre albue. Ja, jeg tror, jeg har fået en skade i den. En fiberspringning, eller en lille fiberspringning. Jeg kom under træstamløb. Den sidste der, så gjorde det bare nat. Hvad så? Du fortsætter? Ja, jeg fortsætter. Det var også derfor, trapperne var lidt langsomme, fordi jeg skulle lige se, om det kunne holde. Men vi ser jer. Værsgo. Ja, kom så! København, skal vi ikke lige holde hånd? Der er fart over fældet. Nemlig. Sådan.
Torfi får en flot tid, den tredje hurtigste, kun slået af Fenneberg på anden plads med 800 dele af et sekund. Næst sidste deltager er Ilka Kinnunen. 163 kilo vejer hver emne. Der mistede Ilka kostbare sekunder. Ser flot ud. Ilkas tid rækker til en tredje sidste plads. Kun Colin er tilbage. It's been an advantage sitting here watching. It looks like you have to get a good rhythm on and not lift the weight too high above the step. Okay. Let's see how it goes. Yeah, let's see. Hvis Colin ikke er hurtigere end 21,2 sekunder, så vinder Fleming anden øvelse. Colin er i gang. Nemlig. Det kan vi lide. Det kunne jo være, det gav Colin et par sekunder. Kom så, mine damer og herrer. Colin er mere end 3 sekunder langsommere end Fleming, og New Zealanderen slutter langt nede i feltet. Colin, now you tried the event. What do you think about it? A rhythm. You definitely have to have the right rhythm. And on the last one, about the fourth step, I tripped. So I think that cost me a couple of places. Nu blev Colin nummer 8 i trappeløft, som vindes af Fleming Rasmussen foran Fenneberg og Torfi Olofsson med Magnus Magnusson nede på en 4. plads. Sammenlagt er Colin også nummer 8 sammen med Bo. Erik er på en del 4. plads, mens Danmarks stærkeste mand er i spidsen. 3 point foran verdens stærkeste. Intet afgjort før sidste øvelse, den er færdig. Men vi får se, det går godt. Magnus, you are going to retire now. How come? Well, basically because I've been sick all week with the flu. And I've been lying in bed all week. So, and I decided to give it a try though, see how it would go. But I just seem to feel even worse. And because of flu, I get problems breathing, and I just don't want to take any chances. En trist nyhed, men også en klog disposition af verdens stærkeste mand, her hvor Heinz Ollesch er gået i gang med tredje disciplin. Først skal 2 tynder, der vejer 125 kilo stykket, bæres over på et par sandsække. 125 kilo igen. Det har han overstået her, og så skal han trække en bil, der vejer et kvart ton over en strækning på 20 meter, så hurtigt som muligt. 20 sekunder er gået. Ja. 32,3 sekunder til Heinz, der med Magnus Magnussons frafald må siges at overtage favoritværdigheden. Hvad man ikke kan se på billederne er, at der bag bilen er spændt 3 sandsække fast, og det gør, at gnidningsmodstanden bliver kolossalt stor og arbejdet endnu større. Næste mand er den samlede etter, Fleming Rasmussen fra Danmark. Det er også at tage en af gangen. Jeg må sige, det er lidt hurtigt, han flytter et kvart ton. Fleming kører på igen. Det ser fint ud for Fleming, det der. Den kører. Kom så, Fleming. Fleming er med. Fleming er forbandet over sit uheld. Alligevel får han en bedre tid end Heinz, men tilfreds, det er han ikke.
gik pisse godt med den første tønde. Det var kraftigt mange sekunder, jeg mistede der. Og kæft på noget lort. Ej. Mister du grebet? Jeg ved ikke, hvad der sker, så jeg er simpelthen for hjulet. Det går for hurtigt, og så smutter han fra mig. Men det gik også hurtigt nok. Du har bedste tid. Ja, men der er ikke råd til sådan en fejl. Det er satme ikke. Ej, det er ærgerligt. Flemmings tid blev 32,11 sekunder. En tid, som Bo skal forsøge at slå. Det går stærkt. Der er fart over feltet her. Nemlig. Så er det lige de sidste meter. Han har fået gang i bilen. Kom så. Kom så, Bo. 2 meter. 1 meter. Sidste. Bo er 7 sekunder langsommere end Flemming, men Bo har heller ikke så meget kropsvægt at gøre godt med. Han vejer 33 kilo mindre end Flemmings 155 kilo. Og så er Magnus Samuelsson gået i gang. Sådan, der er fart på. Kom så, København. Lad os hjælpe om lidt. Nu er det gået. Kom igen! Sådan, og han er mål. Den svenske landmand var åbenbart ikke klar over, at bilen skal helt hen til stregen, og det kostede tid. Svenskeren er tredje bedst med 33,5 sekunder. Vi vil være klar. Og så er turen kommet til Bernd Fenneberg. Fenneberg vælger også at tage en af gangen, som sikkert er meget fornuftigt. Der er fart over feltet her. Flot gået. Altså, tiden. Knap 20 sekunder er der gået. Kom så. 5 meter tilbage. Hollænderen har store problemer, og han får den i særklasse dårligste tid. What's your version of the Flying Dutchman? Not the Flying Dutchman. I tried to do my best. Mere kan man heller ikke forlange, heller ikke af Erik Johannesen. Det var 144 kilo. Så der er noget ekstra at flytte på. Sådan. Det sidste lille stykke. Det ser flot ud. 22 sekunder er der gået. Og vi er ved at være der. Der. Erik overraskede alt og alle, da han som debutant blev nummer 2 til Danmarks stærkeste i august. Og her er han også næstbedste dansker på en foreløbig 4. plads. Øvelsen fører stadig af Flemming med 32,11 sekunder. Og så er det Torfi, der står for tur. Væk på 160 kilo, mine damer og herrer. Og vi er klar. Det ser ud, som om han har prøvet det før. Jeg er fart på her. Kom så. Lille sidste stykke. Lille kakinonen. It's next. Kom så. De sidste 5 meter. Flot tid for det. Sådan. Torfi får tredje hurtigste tid efter Flemming og Heinz. Islændingen var faktisk hurtigere med tønderne end Flemming, men tabte førstepladsen på gulvet i biltrækket. Og så er Ilka i gang. Han er hurtig på fødderne.
Her er også svar på. Ja tak. Lad os lige hjælpe mig. Very good time. Kan hjælpe dig. 20 seconds right now. 25 seconds. 30. Finden er tæt på Flemmings tid, men må nøjes med en tredjeplads indtil videre efter Heinz. Det er her, hvor bilen skal trækkes i gang, at fårene bliver skilt fra bukkene. Jo bedre den fase bliver overstået, desto bedre placering får man. Så er det Collins tur. Det er stadig dansk i toppen med Flemmings 32,11 sekunder. Der er far på der. Han ved, hvad han vil. Det ser godt ud. Come on, Collin. Alright. Vi kører. 18 seconds, 19, 20 seconds. Det er flot ud. 25 seconds, come on, darling. 30. 31, 32, 33. Colin, what happened to your finger? When I threw the last barrel, I think the barrel came back a bit and bent my thumb right back. Yeah. And then but you just block it out. You feel it afterwards. Yeah. We have to ask the doctor how serious it is. No, it's not serious. No. The tendons is not no rupture of the tendons, and it's no broken bones or anything. It's just a stretch of the tendon. So you can continue. Yeah. Oh, we would anyway. No. I've traveled further than anybody here. It took me 2 days to get here by plane, so it don't matter what happens, we're still going. Okay. Thank you. We put some ice on that it now. Good. We put some ice on it, and if it's necessary, we tape it up. Yeah, that would be okay. Great. De lavede et specielt stof, de stærke mænd. Også Bill Petock, som er sidste mand i tredje øvelse. Kom så! Skal vi ikke lige give ham en rigtig stor hånd, som den sidste af den i denne civil? Hjælpende hånd for jer lige at garantere det et par sekunder. Bills tid er næsten identisk med Collins. Kun 600 dele skiller dem i Collins favør. Og igen er det biltrækket her, der falder ud til Flemmings fordel. Flemming erobrer sin anden disciplinsejr i træk foran Heinz og med Erik og Bo på henholdsvis 7. og 9. pladsen. I den samlede stilling har Flemming nu et komfortabelt forspring til Heinz på 6 point, Erik er på 5. pladsen, Bo nede som nummer 10. Wonderful. Time for a beer. A large or a little one? A large cold one. Højt humør hos Colin før fjerde øvelse, hvor en tynde på 95 kilo skal løftes op til strakte arme så mange gange som muligt i løbet af 60 sekunder. Flemming lægger ud. Sådan løft til Flemming, der er styret fuldstændig til. Samle også, fordi det var sådan her, så du simpelthen åbner den lover, ikke? Næste mand er også dansk, Bo Mortensen.
En hårdt medtaget bo fik 13 løft. Næste mand er Magnus Samuelsson. Svenskeren får godkendt 7 løft, langt færre end både Bo og Flemming. Men Magnus kan søge trøst hos fru Samuelsson. Scenen er indtaget af Bernd Finneberg, der er ude efter revanche for forrige øvelse, hvor han sluttede sidst. Der står Flemming med et enkelt løft. Hollænderen er bedst indtil nu med 18 løft. Næste mand er Erik, der er en smule handicappet af sin skade i venstre albue. Nine, 10,
15 løft til Erik og en forløbig tredje plads. Torfi går i gang. Hey. Fjorden løft til Torfi, så I ikke bevarer sin tredje plads. Ilka er i sving. 14. Ilka slutter ligesom Torfi på 14 løft, så rækkefølgen i top er stadig Fenneberg, Fleming, Erik. One lift. Two. Three. 10 seconds. Come on, Colin. Go, Colin. Colin. Five. 20 seconds. Til Colin, kun Magnus Samuelsson har magtet færre løft. Den godkendte løft til Bill, en englænder, der ikke er helt i topform. Very tough. It's a lot of fitness and strength involved. It's not just the strength, it's the fitness as well. It makes you breathe hard. Yeah, you had to make a break during your try. I find it better if you pace yourself. If you go too mad, then it could ruin you for the rest of the competition. So I'm out of breath. I still feel all right. So are you satisfied so far? Yeah, I'm very happy. Yeah. In England, this is off-season for me. I'm normally resting till the summer. But I was invited here on the last-minute decision, so I'm pleased with what I'm doing. Very pleased. Enjoying it, actually. Heinz lukker ledet i fjerde øvelse. Den samlede toer går givet efter at slå Flemming 17 løft for at komme tættere på førstepladsen. Nine, 15 seconds.
14 løft til Heinz, der slutter på en delt 4. plads efter Erik, Flemming og Bernd Finneberg. Det betyder, at Flemmings forspring til Heinz nu er på 9 point. Erik er rykket op på en delt 3. plads, mens Bo er nummer 9. Første dagen slutter med femte øvelse, hvor 6 sække, der vejer 70 kilo stykket, skal læses op på en platform så hurtigt som muligt. Og som ekstra kolorit er øvelsen udformet som duel. Første duellanter er Bo og Magnus, Danmark mod Sverige. Bo Mortensen og Magnus Samuelsson. Det kører fint der, så tak 70 kilo i hver sæk. Der er far på. Kom så! Selvom svenskeren taber sidste sæk, slår han Bo med næsten 2 sekunder. 40,63 til Magnus, 42,55 sekunder til Bo. Der er også dansk deltagelse i næste duel. Bernd Finneberg mod Erik Johannesen. Bedste tid tilhører Magnus Samuelsson med de 40,6 sekunder. Opgøret med Finneberg får tiden 41,9 sekunder, og det placerer ham på anden pladsen. Finneberg bliver noteret for 43,97 sekunder. Tredje dyst er et nordisk anliggende mellem Torfi og Ilka. Og værsgo. De får flyttet over 500 kilo til sammen. Der er fart over Ilka. Skal vi ikke lige hjælpe den færdig? Der er 2 sæt tilbage. Kom så, publikum. Bedste tid til Ilka, mens Torfi får 43,25 sekunder. Men finsk i spidsen med 38,48 sekunder. Ilka, the fastest time so far. Satisfying. Yeah, definitely. I've had a flu for a week, so I don't feel really well. So, but this condition, I think it was really good. You seem very fast for a strong man, a big man like you. Well, I used to be heavier, 10 kilos heavier. I've put my weight down now and done more aerobic workout, because a lot of events are speed events, so you know it's good to be a little bit lighter, so for these speed events. Næst sidste duel står mellem Bill og Colin, og målet er nu Ilkas tid. Det ser meget lige ud. Bill en anelse foran. Okay, så hjælper vi nu lige den de sidste 3 sekunder. Meget flot. Er far over vinden.
1 sæk tilbage. Come on, Colin. Du kan bygge. Bill får en god tid, som placerer ham på tredjepladsen. Kanon-tid. Mens Colin lider under den skade, han påtog sig i tommelfingeren, den hindrer ham i at få et ordentligt greb i sækken. Colin er foreløbig langsomst med mere end 50 sekunder. I sidste opgør er Fleming parret med Heinz, nummer 1 mod nummer 2 i den samlede stilling. Det ser fint ud. Kom så! Heinz er i gang med den tredje, og Fleming kommer efter. Mere fart på. Således. Kom så, publikum. Vi har lige en sæt der tilbage, som vi lige skal i mål. Vi vil gerne lige... Heinz står Fleming med mere end 3 sekunder. 38,7 til Heinz, mere end 42 sekunder til Fleming. En vigtig sejr for tyskeren, der rykker tættere på Fleming i den samlede stilling. Heinz, satisfied with your... Yeah, it's okay. Your work? I think for the first day... I'm happy, and tomorrow we'll see what's going on. So not my best events, but do my best. You're 6 points behind the great Dane. Yeah, but second place on the first day. If I could hold this, I would be very happy. 10 point og en anden plads til Heinz efter Ilka, der får sin første disciplinsejr. Fleming slutter på 6. pladsen som næstbedste dansker efter Erik på 5. pladsen. Efter første dagens 5 øvelser er Fleming på en flot førsteplads foran Heinz. Erik er på en lige så fornem tredjeplads, tæt forfulgt af Ilka og Torfi, med Bo som sidste dansker på 9. pladsen. Fleming, hvis nu vi havde sagt til dig, at du ville ligge på førstepladsen efter første dagen, hvad havde du så sagt til os? Ja, så ville jeg grine lidt, fordi det havde jeg slet ikke regnet. Men nu fører du med 6 point. Ja. Og, så dagen i dag, den er nok lidt bedre til mig end dagen i morgen. At se Danmarks stærkeste mand, Fleming Rasmussen, i spidsen efter de første 5 øvelser. Foran Heinz Ollesch fra Tyskland, og med en anden dansker på tredjepladsen, Erik Johannesen fra Nyborg. Dødløft er anden dagens første øvelse, som altså er konkurrencens 6. En kære skal løftes op til strakte ben, Bernd Finneberg fra Holland skal forsøge sig på 530 kilo. Og de volder ingen problemer for hollænderne. Næste mand er Erik Johannesen, der var en af de store overraskelser på første dagen, som han sluttede på tredjepladsen. Erik gør Finneberg kun stykket efter, uden problemer. Hænderne her tilhører Torfi Olafsson fra Island, der sluttede første dagen som nummer 5. Vægten er fortsat 530 kilo. Torfi går videre, selvom han med sine 2 meter skal løfte kæren højst af alle. Det er en øvelse, som favoriserer de små deltagere. Ja, tak skal I have. Ilka Kinnunen bliver den 4. som går videre, og mens svenske Magnus gør sig klar, har Ilka fået problemer. My shoulder, I hurt like, you know, something, you know, like muscle tear or something. But I don't think it's a tear, it's, you know, just a cramp or something, hopefully. Will it be a problem for the next events, you think? We'll see, we'll see. I'm not gonna give up. Næste mand på scenen er svensk.
Svenskeren har 60 sekunder til rådighed, så han har tid til at prøve igen. Men den svenske landmand har også højden mod sig. Ligesom Torfi er han tæt på de 2 meter. Ja. En god hånd til Magnus fra Sverige. 530 kilo, min damer og herrer. Magnus Samuelsson resignerer, og som den første er han ude af dødløft. Næste deltager er Colin Cox fra New Zealand. Med sine 35 år er han den ældste af deltagerne. Sportskonsulenten, der har rejst længst af alle for at være med, går også videre. Og så er turen kommet til Bill Pettock. Bryggeriarbejderen fra England løfter 530 kilo i overlegen stil. Næste mand er favoritten i konkurrencen efter Magnus Magnussons frafald. Heinz Ollesch fra Tyskland blev nummer 4 til verdens stærkeste 95. Men lige nu er han på andenpladsen, 5 point efter Fleming Rasmussen. Kampen om den samlede førsteplads ligner lige nu en duel mellem tyskeren og manden, vi skal se nu, Fleming Rasmussen, Danmarks stærkeste mand. Maskinarbejderen fra Silkeborg imponeret ved at blive nummer 5 til verdens stærkeste, umiddelbart efter Heinz Ollesch. Hvad er det, der sker lige i øjeblikket? Vi er ved at se, om jeg stadigvæk kan passe retten. Okay, jo. Bare tag den af. Hvorfor skal den sidde så stramt? For det første skal den jo støtte. Men den giver jo også lidt i selve løftet. Og det er jo, når man så går ned og så strækker ryggen. Så strammer man, kan få det til at sætte i ryggen. Jo mere giver den så faktisk i elastikvirkning. Ja tak. Den tredje danske deltager løfter også 530 kilo. Bo er lige nu på en samlet 9. plads. Vægten bliver sat op til 570 kilo, og 9 deltagere er tilbage. Bernd Fenneberg lægger ud. En ekspeditionssag for hollænderne, og så er det Eriks tur. Erik må give op. Danmarks næst stærkeste mand bliver den anden, der ryger ud af dødløft. Det skorter ikke på opmuntringer til Torfi fra Island. Torfi går videre, men hans finske kollega har stadig problemer med skulderen. I will give you a little laser, right? Okay. Sit down over here. Well, I have to lift now. Yeah. After this lift. Okay, that's up to you. Yeah, okay. I don't want to stop, you know. We'll see how it feels after this. Men først er det Collins tur. Hans op! Skal han løbe her? 570 kilo, min damer og herrer. Han bliver ved. Ligesom Erik bliver Colin noteret for 530 kilo. Og så er det Ilka på 570 kilo. Skulderen holder til strabasserne, men det koster en omgang krampe. Bill Pettock står klar. Og der ser ud til at være meget mere i englænderen. Heinz Ollesch på 570 kilo. Godkendt løft til tyskeren, og det har Flemming stået og set før hans tur. Flemming er også videre, mens Bo vælger at stå over på 570 kilo. Så 7 deltager stadig med, hvor vægten bliver sat op med 40 kilo til 610 kilo. Og igen er det Fenneberg, der lægger ud. Kom så!
Fenneberg, der løfter med bred benstilling, ser meget motiveret ud. Torfi er den næste i den. Anerkendende nik fra Torfi til Torfi, og så er det skadesramte Ilkas tur. Hertil og ikke længere for Ilka, og det lå også i luften efter hans sidste løft, at Finns grænse var nået. Vikings never stop. Ilka, I'm impressed. When is the pain enough? Hey? When is the pain enough? No, if you choose this sport, you have to love pain. You know. Most of the events, you have to go, you have to live, you know, to go so much over to, you know, the pain limit. That what makes you, you know, what will it take a real strong man. What will it take to stop you? Hey? What will it take to stop you? My wife. Stærke mænd har også deres svagheder. Bill skal forsøge sig på 610 kilo. Og som den tredje går han videre. Heinz har valgt ikke at fortsætte, så kan Fleming løfte de 610 kilo, vil han øge sit forspring i den samlede stilling. Det lykkedes ikke for Fleming, der slutter på samme vægt som tyskeren. Det er ikke lige min øvelse, den her. Så det er sgu altid den øvelse, der, hvor at, jeg tager mange point. Jeg er simpelthen for høj til den øvelse. Bro bliver den fjerde sidste, der klarer 610 kilo. Sammen med Fenneberg, Torfi og Bill går han videre til 650 kilo. Fenneberg forsøger sig først. Øvelsen ligger godt til Hollands stærkeste mand, og så er det Torfi. Torfi går videre uden større problemer. Bill er den næste. Stadig ikke nogen, der har misset 650 kilo, og så er det Bos tur. Bo ser ud til at få en flot start på anden dagen. Alle fire går videre til næste vægt, 680 kilo. Fenneberg, Torfi, Bill og Bo. Fenneberg først. Fenneberg er rasende over, at godkendelsen kommer meget sent, og det koster unødige kræfter. Torfi på 680 kilo. Og det bliver endestationen for islændingen. Bill Petok på 680 kilo. Og det bliver også for meget for englænderen, kun Fenneberg videre, her hvor det er Bos tur. Bo går videre og er sikret mindst en anden plads i dødløft. Næste vægt er 700 kilo. Afgørelsen står mellem Bo og Fenneberg. Kilo er mere end Fenneberg nogensinde har løftet før. Og så er det Bos tur. Bo anstrenger sig så meget, at han sprænger nogle blodkar i næsen. Den anden vej, for det er så får du blod ned i. Sådan. Vi holder lige en lille pause. Men en flot anden plads til Bo Mortensen efter Fenneberg. Fleming deler femtepladsen med Heinz og Ilka, mens Erik havner på 8. pladsen. Fleming bevarer sit forspring på 5 point til Heinz. Erik røg fra 3. til 6. pladsen, mens Bo avancerer til 8. pladsen. Der er 4 øvelser igen.
I 6. øvelse skal en bil med sandsække som efterslæb trækkes 15 meter så hurtigt som muligt. I alt er det mere end 1 ton, der skal hives hen over manegen. Fenneberg lægger ud. Sækkene bag bilen bevirker, at gnidningsmodstanden bliver ekstra stor, og deltagernes arbejde endnu vanskeligere. Fenneberg får ikke bilen til at rulle ordentligt. Han skal trække den i gang hele tiden. Og her stopper hollænderen. Han trækker bilen 7 meter og 30 centimeter. Så er det dansk i manegen. Det er Erik fra Nyborg. Han har 90 sekunder til at trække bilen længere end Fenneberg. Erik får heller ikke trukket bilen til målstregen. 8,98 meter bliver facit for Fynboen. Erik, en hård øvelse. Ja. Og især med dårlig biceps. Den sænker mig godt nok i det hele. Men vi bliver ved. Næste mand er Torfi, der sammen med de øvrige nordiske deltagere også kæmper om titlen som Nordens stærkeste mand. Det er nogle sejre træk, store drenge må tage, for at få bilen i mål. Det ser godt ud. Forløbet 4 sejre træk, som ser ud til at give et godt resultat. Der går bilen i stå, og det koster mange kræfter at få startet den igen. Et træk tilbage. Kom on, Torfi. Med opbydelsen af sine sidste kræfter bliver Torfi den første, der trækker bilen hele vejen. Godt og vel inden for tidsrammen på 90 sekunder. Torfi, you were the first one to pull the car all the way. Yeah. But it seemed the tougher went. It's very heavy. Because it stops every time you grip a new one. You cannot hold the speed. So it's very difficult. Ilka Kinnunen har sat sig til rette. Han passerer både Fennebergs og Eriks mærke. Trods flere stop undervejs får Ilka en bedre tid end Torfi, der bliver slået med næsten 5 sekunder. Colin er femte mand i manegen. 52 sekunder er målet. One minute and 20 seconds.
Colin stopper lige før Eriks mærke, og New Zealanderne er foreløbig blot nummer 4 ud af de 5, der har været ude at trække. Kun Finneberg er dårligere. Bill er gået i gang. Bill stopper ved 10 meter, og det rækker lige nu til en tredje plads. Og nu er det en af de tunge drenge, Heinz Ollesch. Ilka er fortsat i spidsen med 52 sekunder. Heinz Ollesch fra Tyskland. En suveræn præstation af tyskeren og en soleklar førsteplads med 3 deltagere tilbage. I have a feeling you are underplaying your chances here. Not really. I don't think so. We will see what we finish the 10th event, then we will see it. Heinz er beskeden og forsigtig til det sidste. Fleming er startet. Fleming slår ikke Heinz tid, som løber ud her. Flemings anstrengelser rækker til en 4. bedste tid. Bo er næstsidste deltager i 7. øvelse. Hvad siger tiden? 33 sekunder. Lidt under et minut til at få din mål. Kom så, Bo. Bo vil ikke give op. Bilen skal bare trækkes hele vejen. Der ligger stor viljestyrke bag den præstation. Magnus Samuelsson er sidste deltager. Bo er lige nu på 5. pladsen. Heinz fører med 37,3 sekunder. Kom igen, Magnus! Fantastisk tid til Magnus!
Magnus med frue snupper andenpladsen, 2/10 efter Heinz, mens Fleming bliver nummer 5, Bo på 6. pladsen og Erik nummer 8. Fleming er nu blot 1 point foran Heinz, og kun 0.5 point skiller Ilka og Torfi på de næste pladser. Erik og Bo er med i kampen om 5. pladsen. Den øvelse kaldes vikingedøden, og med god grund. Det gælder om at holde 2 vægte på 200 kilo stykket i luften så længe som muligt, og især hænderne bliver udsat for uhyggelige belastninger. Den, der kan udholde smerten i længst tid, vinder. Erik Johannesen er første mand. Tak skal du have. 10 sekunder er råd. 15 sekunder. 20. Kom så. I der er flot klart. Du er til noget, han har brugt med jer. Det. Næsten 28 sekunder til Erik, der lige ser efter, om fingrene er der endnu. Næste mand er Torfi. Okay, kør. Publikum. Kom så. Op med hænderne. Torfi sætter en ny bedste tid med 33,9 sekunder. Og så er turen kommet til Ilka Kinnunen. Værsgo, Ilka Kinnunen fra Finland. Er i gang. Ilka må slippe kun 0.4 af sekund fra Torfis tid. Så lige nu fører Torfi foran Ilka og Erik. Colin er startet. Mange tak fra New Zealand. 200 kilo, mine damer og herrer, i hver arm. Colin får dårligste tid indtil nu, mere end 5 sekunder efter Erik. Han er givet den mest populære af de udenlandske deltagere, selvom han ikke har den mindste chance for at gøre sig gældende i topstriden. Bill Pettock, Torfi er stadig bedst med 33,9 sekunder. Tre gange en af stærkeste mand. Tæt på Torfis og Ilkas tid og lægger sig på en forløbig 3. plads. Okay, now. It's not swearing. What a pain. No more handshakes today. No. It's like someone's burnt him with a lighter. Så er det Heinz, der udsætter sine hænder for vikingedøden. Let's go.
Til de flestes overraskelse får Heinz blot den femte bedste tid, og det passer i Flemings kram. Danmarks stærkeste mand har nu en stor mulighed for at rykke fra tyskeren i den samlede stilling igen. Og den gang, Flemming Hund Rasmussen. Flemming slipper efter kun 7 sekunder. Den store dansker er tydeligt irriteret over et eller andet. Peter, det er alt det magnesium. Det glider bare. Den er fuldstændig glat. Når de går ind, så tager du sådan en masse magnesium på. Og så, når der er flere og flere, der har været løft, så ser der så meget, magnesium på, at den faktisk er glat. Så det vil sige, det er en fordel at være først, fordi så er håndtagene stadigvæk ro. Se, nu gør de dem ren. Prøv at filme det der. Nu gør de dem ren. Næste mand, han får en god tid. Er det noget, du vil protestere over? Dommeren har det sidste ord. Det er ens for alle folk, og de skal selv sørge for, at det udstyr, de tager fat i, er i orden. Altså, vi gør jo, hvad vi kan, ikke også, for at det er i orden. Jeg tror, jeg er ked af det på Flemings vegne, men det, jeg tror, der skete, det var, at han fik ikke ordentligt fat. Trist og ærgerligt for Flemming, der må se førstepladsen glide over på Heinz Ollesch hænder. Men der mangler stadig 3 deltagere i vikingedøden, blandt andre Bo Mortensen. Torfi fører stadig med 33,9 sekunder. Flot fightet af Bo, der skubber Bill væk fra tredjepladsen. Det er ondt herinde i håndfladen, fordi jo trætter man bliver, jo mere begynder at glide, og så trækker han hovedet med. Så det sviger, og det går ondt. Du skulle tage og prøve. Må ikke det er en bedre idé at lade Magnus få sin tur? Svenskerne har haft en blandet anden dag med en sidste plads og en anden plads i de 2 første øvelser. Og igen bakkes svenskeren højlydt op af sin kone. Forståelig glæde hos fru Samuelsson. Hendes mand lægger sig på en suveræn førsteplads med 51,9 sekunder. 18 sekunder bedre end Torfi på andenpladsen. Og det var et sejrskys Samuelsson fik der, med mindre sidste deltager slår ham, Bernd Finneberg. Finneberg er den, der kommer nærmest Magnus Samuelssons tid, men anstrengelserne har kostet sved og blod. En anden plads til hollænderen efter Magnus Samuelsson. Bo bliver bedste dansker på femtepladsen, mens Flemming slutter sidst 2 pladser efter sin hårdeste rival Heinz Ollesch. Som konsekvens overtager tyskeren førstepladsen 1 point foran Flemming, og nu kan både Torfi og Ilka blande sig i kampen om at blive verdens stærkeste viking.
Med to øvelser igen er konkurrencen helt åben, og i 9. og næstsidste øvelse skal deltagerne løfte en vægt fra nakken og op i strakte arme, det såkaldte nakkepres. Alle har klaret 120 og 140 kilo, vægten er nu på 160 kilo, Torfi lægger ud. Godkendt til Torfi. Den næste er Ilka, der sammen med Torfi nærmer sig Heinz og Flemming. Jeg er blevet kommet til at bruge for jer nu. Jeg garanterer jer for 160 kilo. Godkendt. Ilka har endda overskud til at hjælpe med at bære vægten på plads. Colin står for tur. Ja, tak. Det lyder godt. Jeg tænker på at tage en stor pris på jeres hjælpe. Og så, Colin, 150 kilo til jer. Det er Colin. Godt hjælp. 160 kilo. Colin går glat videre. Bill er næste mand. Bill nærmest vipper vægten i gang, og som de tre øvrige er han med på næste vægt. Så er det Heinz, den samlede etter. Heinz, der hele tiden har underspillet sine egne muligheder. Heinz får godkendt af dommeren, og det lægger et ekstra pres på Flemming, den næste deltager. Nakkepres er en af Flemmings favoritøvelser, og han har også brug for lidt medgang. Bo er næste dansker i ilden, Danmarks tredje stærkeste mand. Kom så, mine damer og herrer. Han er Dan Hopp. Kom så, København. 160 kilo. Dan Hopp. Vi skal nå den kunde for Bo. Bo gør Flemmings selskab. Det ser ikke ud til, at 160 kilo vil give den store udskillelse. Magnus Samuelsson skal forsøge at følge op på succesen i sidste øvelse, som han jo vandt. Svenskeren står meget uroligt med vægten, og det tog lang tid, inden han fik løftet godkendt. Bernd Fenneberg er næst sidste mand på 160 kilo. Og også han går videre. Erik er den sidste, der skal forsøge sig på 160 kilo. Alle 10 løftede 160 kilo med større eller mindre besvær, og vægten sættes nu op med 10 kilo til 170 kilo. Igen er Torfi første mand på gulvet. Ja, tak. Tænk, at det er en nakpres. 170 kilo. Værsgo. Det er det. Ny personlig rekord til Torfi. I've never done it before. Only once time in training I did like 160. So I'm very expensive. No, express. The 2 160, 70. Because I've never done it before. Det har Ilka heller ikke. Så kører vi. Der er en lille hånd. 170 kilo. Også Ilka sætter personen rekord. Næste mand er Colin, der har bundet håret op i nakken for ikke at få det i klemme. Imponerende er Colin, der løfter 37 kilo mere end sin egen kropsvægt.
I've already passed it. 160. I think 180 would be right today. Lad os se, om Colin får ret. Foreløbig er vægten stadig 170 kilo. Under den står Bill Pettock. Og vi kører. Kom så, mine damer og herrer. 170 kilo. Skal han have nok? Som fjerde mand klarer Bill 170 kilo. De tre første har sat ny personlig rekord. Og så er det Heinz på 170 kilo. Fortsætter alle deltagere videre. Fleming skal forsøge sig. Fleming følger stadig Heinz som en skygge. Han er kun et point efter tyskeren sammenlagt. Bo Mortensen. Bo er ved at være tappet for kræfter. Han har givet sig til yderste i alle øvelserne. Og så er det Magnus fra Sverige. Klar til gengivelse fra fru Samuelsson, som den anden er Magnus ude af 9. øvelse. Bernd Fenneberg er den næste. Erik er sidste mand på 170 kilo. Erik får løftet godkendt, og det betyder, at 7 deltagere er med på 180 kilo. Blandt dem både Heinz og Fleming. Torfi er den første mand på gulvet. Torfi forbedrer sin personlige rekord med 20 kilo. Næste deltager er Ilka. Ilka er igen uheldig. Læg mærke til, hvordan hans venstre hånd bliver bøjet bagover. Looks like a lot of accidents for me at this competition. Oh, you know. Sometimes it's rough. Der er sikkert kommet en forstoning i ledet, men der er ikke noget, der er brækket. Der er ikke nogen tegn på, at der er noget, der er brækket. Den fungerer fint. Mange af de stærke mænd bliver ramt af skader under et stævne. Også Colin Cox. Alligevel fortsætter de. Colin sagde tidligere, at 180 kilo var hans grænse. Den vægt har han nu klaret sammen med Torfi. De to topduellanter har overskud til et spas midt i alvoren. Bill Pettock på 180 kilo. Bill må give op og stopper på 170 kilo, ligesom Ilka. Kun Torfi og Colin er videre, og så er det Heinz.
180 kilo blev for meget for Heinz, og nu kan Fleming tilbage erobre førstepladsen. Så er det dansk i toppen igen. Også på gulvet, hvor Erik er sidste mand på 180 kilo. Tre mand går videre til 190 kilo. Torfi, Colin og Flemming. Torfi lægger ud. Det klarer Torfi ikke, men med en personlig rekordforbedring på 20 kilo har islændingen grund til at være tilfreds. Colin Cox på 190 kilo. Heller ikke New Zealanderen får løftet de 190 kilo, så nu er Fleming sikker på førstepladsen i 9. øvelse. Spørgsmålet er kun, om han skal dele den med Torfi og Colin. Reglerne foreskriver, at Fleming har to forsøg, bare han holder sig inden for tidsrammen på 60 sekunder. Og Fleming forsøger igen. Et meget vigtigt løft for Fleming, der vinder 9. øvelse foran Colin og Torfi, mens Heinz på en del 4. plads taber 4,5 point i forhold til Danmarks stærkeste mand. Så før sidste øvelse er Fleming 3,5 point foran Heinz, der skal slutte 4 pladser foran Fleming for at fravriste ham slutsejren. På 3. pladsen er Torfi 6 point efter Danmarks stærkeste mand. Kekinunen lægger ud i 10. og sidste øvelse, hvor han skal gå så langt som muligt med to pontoner, der vejer 115 kilo stykket, eller det, der svarer til 7,5 kasse øl i hver hånd. Ilka kæmper for at hente Torfi på 3. pladsen. Her runder Ilka de første 20 meter. Ilka formår længden 49 meter og 20 centimeter, og en udmattet finde er færdig med et stævne, hvor han har været for fuld af uheld. Ilka, it's been a long day. If you should describe it in one word, what would you say? Good competition. Hard. I'm happy to be here. Satisfying?
Actually, yes. Too many injuries, though. Så er det Collins tur til at bruge de sidste kraftreserver. Kom så, Collins. Vi kan godt sige, det er rundt. Næsten 33 meter til den populære New Zealander. Det er sådan, at man måler fra startstregen til det bagerste af pontonerne, og Colin får 32,8 meter. So Colin, what do you think about Copenhagen? I think you got crazy strong men here, but I'm proud to be here, even with a dislocated thumb. I'm happy with the events I've done. Hopefully I come back and maybe kick some ass. Colin har været et positivt bekendtskab. Det samme har Bill. Og nu går Bill op mod Ilkas mærke ved de 49 meter. Bill går længere end Ilka og er bedst indtil nu. 49,5 meter til Englands stærkeste mand. De to næste er Heinz og Fleming. Ja, det er spændt på, hvor langt Heinz han går. Du har råd til at slutte nogle pladser under ham. Ja, men det skal heller ikke være alt for skidt, fordi der er 6 point ned til nummer 3. Så ej, det burde sgu ikke gå alt. En vis jysk optimisme hos Fleming. Heinz er gået i gang. Heinz har gjort, hvad han kunne for at erobre førstepladsen. Tyskerne har gået længst af alle indtil nu med 50,9 meter. Og nu kulminerer 2 dages anstrengelser. Fleming Rasmussen. Fleming mister grebet efter 12 meter, og samtidig røg førstepladsen. Bo er gået i gang, og samtidig kan vi konstatere, at Fleming er truet af Torfi i kampen om at blive Nordens stærkeste mand. Fleming er naturligvis sidst, og kan Torfi slutte 7 pladser foran Fleming, bliver Torfi bedst placeret Nordbo. Men lige nu er det Bo, der har gået 20 meter. Stopper umiddelbart før Ilkas og Bills mærke, så lige nu er stillingen Heinz, Bill, Ilka, Bo, Colin og så den uheldige Fleming. Næste mand er Magnus fra Sverige.
Og så går vi. I denne punkt, Magnus fra Sverige. Tak så. 10 minutter. Tak så. 20 minutter. Her er svenskeren i vanskeligheder. Han nøjes med 38 meter. Du er selv afgjort det. Men alligevel må det være en tilfredsstillelse for dig, at du har vist den kapacitet, du faktisk har. Ja, det holder bare ikke helt i længden, og det er ærgerligt. Sanders. Fenneberg skal i gang med sidste øvelse. Efter ham er det Erik og så Torfi. Næsten 40 meter og en foreløbig femteplads til hollænderen. Erik Johannesen takker af. Både Erik og Bo har ydet flotte præstationer i det skarpe selskab. Erik får en længde på 35,10 meter. Og så er det Torfis tur. Slutter han på tredjepladsen, passerer han Fleming i den samlede stilling. Og lige nu indehaves tredjepladsen af Ilka med 49,2 meter. Skal Torfi eller Fleming blive Nordens stærkeste mand? Nu er Torfi 10 meter fra Ilkas mærke. Men det bliver ved 47 meter til Torfi. They just said to me all the time, I have no chance, I will not catch Fleming. Yeah. Big surprise. It's just lucky because I wasn't then. Yeah. It was my luck. The flu from the champion. Wow. 11 point til Heinz, der vinder sidste øvelse foran Bill, med Bo på 4. pladsen og Fleming på den famøse 10. plads. Heinz slutter på den første plads, som Fleming i bogstaveligste forstand smed på gulvet. Fleming slutter på anden pladsen 1 point foran Torfi, og Erik bliver nummer 7, 1,5 point foran Bo. $20,000 til Fleming Rasmussen, men frem for alt retten til at kalde sig Nordens stærkeste mand i det næste år. Fleming førte konkurrencen i de første 7 øvelser, erobrede den tilbage i 9. øvelse for så at slutte på en imponerende, flot anden plads. Den eneste, der besejrede Fleming, var verdens 4. stærkeste mand, Heinz Ollesch fra Tyskland. Han lå i baghjul på Fleming gennem det meste af konkurrencen, men da han øjnede chancen for at rykke foran Fleming, slog han til. Tyskeren er en værdig vinder af en utrolig hård konkurrence. Heinz Ollesch er verdens stærkeste viking.
og tusind tak til for jeres støtte her i Tivoli i København. Håber I har haft en god dag, vi kan også bare have i går, håber I